Yes. Som det er jo tradition for, så her hvor bølgerne går lidt højt efter kampen, og man har det svært ved at være uvildig og blive lidt partisk på sit holds vegne, så er det rart at kunne hæve sig lidt op over det og være uvildig i den lille tale. Og i dag har jo været en dag, hvor der skete... Hvorfor giver du det? Du har ikke skrevet noget. Nej. Hvor der skete mange ting for første gang i det her. Nemlig at Henry har scoret et mål. Det kan jeg ikke mindst, at nogensinde har gjort før. Og det synes jeg er fantastisk. Der skete også det, at vi for første gang kom i straffesparkskonkurrence. Det var også helt fantastisk. Går det Henry så igen? Frederik har vundet en pokal. Det har aldrig sket før. Nej. Og i øvrigt skete også det, at jeg for første gang nogensinde selv var rimelig tæt på matchvinder. Cirka 21 minutter og 16 sekunder. Og det var faktisk rigtig svært, så du ikke særlig tæt på. Så desværre. Men det var lækkert at se dig. Igen med utrolig fair play. Begge hold spillede godt og gik til dem. Nu er jeg også ved at rose Korn for, hvis ikke han var kørt så hurtigt, han skulle ned i... han skulle til Middelhavet, det er et krydstogt, der var landet i hans postkasse her til morgen. Jeg ved ikke, hvem han har fået det, det ved han ikke selv. I hvert fald skulle han hurtigt afsted, så han kunne ikke være her i aften, ellers ville jeg rose ham for en fantastisk indsats. Jeg sad lige her, da vi spiste og snakkede lidt med Karl, og han var lidt ked af, at under straffesparkskonkurrencen, at der ikke var leveret noget statistik til ham på skytterne. Og det var altså det, der var årsagen til, at han valgte at stå fuldstændig stille inde i midt i målet. Det skulle jeg bare lige. Der er ikke nogen skytten af mig. Nej, præcis. Vi havde jo fordi Karl var lidt ked af det, så synes han at se lidt passiv ud, men det var selvfølgelig ikke for at levere noget statistik om sine skytterne. Vi kunne have valgt at tage kur ind der en kejser. Måtte jeg gjorde det? Vi har tidligere skiftet mellem Lars Juhl og Jan Jacobsen. Men i år er jo, og det her det kan man sige, det er mest sagt til 73'erne, det her det er et skelsættende år. Det er nemlig sidste gang, I skal spille mod et U40-hold. Næste gang, I møder I et U50-hold. Det synes jeg, det er hæfter lidt. Så over det næste års tid her, der skal vi måske drøfte, om der skal indføres nogle særlige hæfter. Ja, at 72 skal føre 4-0 fra starten. Men det kigger vi på. I år var en syvmandsbane næste år. Ligesom der selvfølgelig i øjeblikket også kigges på, om Carsten egentlig er berettiget til at spille. Det tror jeg bestemt, han er. Er det ondt? Hvilket? Men jeg taler for fodbold nu, det er fordi du ikke er vant til at være der. Og det bringer mig videre til det næste, nemlig en stor velkomst til nogle af de nye folk i dag, som Henry og Finn. Var der andre nye i dag, tror jeg det var? Imponerende, at de allerede nu... Hallo? Ben Schmidt. Ja, Ben Schmidt, ja, Han var en vigtig figur i dag, vil jeg sige. Men nu spiller seriøst. Det er jo lækkert at se, at to toptrimmede folk, der går direkte ind og i top 3 over bedste spillere. Ja, det er nok. Hør. Hansen også i huset. Ja. Flot til det. Og selvfølgelig tak til Ben Schmidt, som også var for første gang. Forhåbentlig ikke sidste gang. Vi regner med, at vi udvider trænerstaben yderligere næste år. Spillergruppen regner vi faktisk ikke med at udvide særlig meget, fordi Det kan også være tak. af gode grunde. Til sidst er der kun at Det var mange, der var ked af Larsen ikke på bordet. Til sidst vil jeg sige, lad os rejse os for 73'erne og vise... Lars, det skal lige med til kameraet, at Thomasen er ikke under alkoholisk. Udover den her 106% jeg har haft før, ansvaret er meget resilient.